Kylling, kom her! Okay. Kylling, jeg har fundet et kort til et luderhus. Vil du med over og knip? Ja. Men vi skal lige tage en færge over først. Prøv at se, vi skal først ned til vandet. Dernede er der en havfru, hende kan vi knalde. Nej, nu så en kort i Kylling. Se nu, hvad du gjorde, din dumme idiot. Nu bliver jeg nødt til at tage en gren og løfte op igen. Nej, se nu, fortæl os luderkort. Hold kæft, hvor er du dum, Kylling. Hold kæft, hvor er du dum. Du er så snart dum, så hvis du kiggede ind i et spejl, så ville du sige dum. Hold kæft, du kan heller ikke sige enten tynd skid. Hold kæft, hvor er du dum. Du er så dum, så jeg ikke gider se på dig. Se, nu sprøjter jeg vand på dig. Ha, tag den, Kylling. Sæt den. Nej, du skal kraftedeme ikke sprøjte på mig. Jeg smarter. Du rører mig, Kylling, så smarter. Du lukker bare røv med det pølsesnak der. Jeg smarter snart. Pøls. Hvad fanden siger du, hva'? Pøls. Nu smarter jeg kraftedeme med crush i dit hoved. Og så krammer jeg dig ihjel. Nu skal jeg altså skide. Ej, ses, Kylling, mand. Nørd, mand. Nu skrider jeg kraftedeme. Hej. Sidst din lille homo, mand. Jeg gider ikke at snakke med dig. Skal vi falde?